Log ind på din brugerkonto. Her kan du se menupunkterne. Din nuværende pakke vises øverst på siden. Du har i øjeblikket ingen pakker. Med gratis brug kan du kun uploade en ejendomsannonce. Se hvilke pakker du kan vælge imellem. Pakken viser, hvor mange ejendomme du kan uploade, og hvor meget du skal betale hver måned. Vælg den pakke, der passer dig. Klik på køb-knappen. Du skal bekræfte dit køb ved kassen. Har du en rabatkupon, kan du også bruge den. Du skal udfylde de obligatoriske felter markeret med en stjerne. For gyldig fakturering skal du udfylde alle de felter, du officielt har brug for. Hvis du køber på vegne af en virksomhed, bedes du medtage dens navn. Prøveperioden er selvfølgelig gratis, så du skal ikke betale for brugen af pakken første gang du køber. Vælge mellem betalingsmulighederne. Marker for at acceptere vilkårene for brug. Klik på knappen for at sende en bekræftelse på køb.